og jeg vil i dag snakke om 4 dokumentarer, jeg har set, og jeg vil bruge følgende formmateriale, såsom materiale, person og miljø, tilrettelæggelse, dramaturgi, billeder og lyd, formål. Og de dokumentarer, som jeg har analyseret af den tid, vi har, flugt, Toolsagen sidste vidne, og Sumi, lyden af revolutionen. Og jeg tænker, vi starter med at snakke om den tid, vi har. Og jeg vil starte med at gå igennem materialet igennem interviews, men på den måde, vi ser det på, er det observerende optagelser og virkelighedssituationer for hverdagen. Det her med, at vi gror gammel og så videre. Og den måde, vi ser det på, er igennem i person og miljø som et ægtepar, hvor konen er blevet gradvist dårligt og dør til sidst. Og miljø er hjemme i deres kompleks lejlighed i hvert fald, hvor de får både besøg af deres datter og søn, og til instruering af personlig og følsom dokumentar. Fokus på menneskelige følelser og relationer. Og den måde, vi ser det på, er jo igennem gennem de her relationer med konen i hvert fald. Og dramaturgi, præsentation med konflikt, altså hovedkonflikten er også konens sygdom, hvordan hun har det dårligt, og hvordan bedstefaren håndterer det så med det, igennem det. Og udvikling sig mod slutningen, hvor hun dør til sidst, hvor hun prøver at fortælle hende om det. Og billeder og lyd er nære billeder af personer, følelser og rolig musik, hvor der også er brugt halvtotal og total. Meget oftest. Og formålet er at vise, hvordan sygdom påvirker mennesker, og for at skabe empati hos seeren. Flugt 2001 er en animationsfilm, dokumentar i materialemæssigt og interview og et voiceover. Og personen, miljø, hovedpersonen Amin, som har en meget god uddannelse, fortæller om hans historie om flugt fra Afghanistan. Og miljøet, vi ser det igennem, er i Afghanistan og Rusland og Europa. Og tilrettelselse, instruktion, holdning er meget personlig historie og fokus på flygtningens oplevelser. Og dramaturgien er igennem, hvor vi ser Amins flashback igennem barndommene, og historiens fortælling gennem hans minder. Og billeder og lydmæssigt er der vist minder og følelser og voiceover i fortællingshistorien, hvor lyden er meget sådan tilbagetrækkende, at den viser faktisk gennem flashbacken af lyden, meget rolig, men også meget intens nogle gange. Og formålet er at skabe forståelse for flygtningens liv og give publikum empati for flygtninge. Den tredje er Toolsagen sidste vidner, materiale vi er med vidner også, og det er aktive materiale og historiske billeder. Og det er meget brugt i realisme i hvert fald, fordi vi ved, at det er foregået under rigtige forhold. Og personer af grønlandske familier, som er blevet tvangsflyttet under Toolsagen, og miljø er selvfølgelig i Grønland og Thule. Og tilrettelæggelse af instruktion af holdning, at dokumentar viser en historisk uretfærdighed og giver en stemmelse for det oplevelse. Historien fortæller kronologisk først livet i Thule, og derefter Thule-flytning og det her kemikaliebrug, hvor de blev tvangsflyttet. Billede og lyd. Arkivbilleder giver historiske troværdighed og interview med vidnerne, så vi får det her med, at det også giver en del til det her med i deres genre med dokumentar, at det er meget i den realistiske del, og ikke så meget i den fiktioniske del, som vi så i Flugt med 2021 med animation og så videre. Og formålet er at oplyse en vigtig del af Grønlands historie og skabe en debat om kolonihistorie af Danmarks brug, i hvert fald som kolonimagt. Og nu til den sidste dokumentar, som hedder Sumi, Lyden af revolution, som var lavet i 2014. Materialet, interviewet, er i arkivklip er i 1970'erne, og plus koncertoptagelser af musikken. Og personlig miljø rockbandet Sumi er en grønlandsk rockband, og miljø i 70'erne. Og hvor tilrettesættelsen og instruktionsholdning viser, hvordan musikken kan være en politisk våben. Og det giver os igen et grønlandsk perspektiv, at det her med igennem deres sange fortæller de om Toolsagen, men også andre ting, som grønlænderne har stået
overfor under Danmark som koloni, men også under regeringen i 70'erne og 60'erne. Og dramaturgien præsentation af bandet, og bandet blev populært, og deres musik påvirkede både politisk og identitet. Billedet af lyden og lyd er koncertoptagelser af musikken spillet i en stor rolle, og formålet viser, hvordan musikken kan skabe politisk forandring og fortælle om Grønlands kultur og identitet som et folk. Og som afslutning vil jeg gerne sige, at de 4 dokumentarer bruger forskellige virkemidler til de fortælle virkelige historier ved at analysere materialer, personer og dramaturgi og billeder og lyd kan bedre forståelse af, hvordan dokumentaren kan påvirke publikum og formidle deres budskab. Tak fordi I lyttede med.